Hvad så, man? Er du okay, eller hvad? Er du okay? Jeg har det røvgodt. Men bro, det er bare mig og dig, ikke? Hey, siden børnehaven. 100%. Du ved, du har mig. Hey? Ja. Præcis. Fuck de der bitches. De er fucking ligegyldige. Du skal rømme mig ud og knæppe nogle kællinger. Og så aldrig nogensinde fucking binde dig ned med en eller anden tøs. Hvad så med dig, Hanna? Går det godt? Hjælp med hvad, Damien? Hjælp med hvad? Kan du ikke godt se det? Det her, det er jo sindssygt. Det er en sindssyg mission, der. Bare fordi der er en eller anden fyr i lædervest, der siger noget til dig, så betyder det sgu ikke, du skal tro på det, vel? Faktisk, så burde vi slet ikke have været her til at starte med. Vi burde have været i skole som normale unge mennesker, og ikke været ude på en eller anden fantasimission. Vågn nu op, Damien. Vi bliver her. Vi ser kampen. Vi får pissegod retur. Så får han kraftet med en fed fødselsdagsgave. Godt! Jeg bestiller nogle pizzaer. Altså, hører du mig ikke? Jeg er broke. Jeg er fuldstændig broke efter det her. Jeg giver. Tag hjem nu. Tristan, giv slip på mig. Jeg mener det. Damien, du bliver ikke fri. Hallo? Nu var med at prøve at spille sjov, din tumpe. Selvfølgelig kender vi da hinanden. Vi er bedste venner. Hey, er du okay, Tristan? Ikke rør ved mig, okay? Er du seriøs? Tristan, stop nu for fanden. Vi er de bedste venner. Vi har været bedste venner siden børnehaven. Jeg har aldrig set dig før i mit liv. Jo, du har. Vi så hinanden for vildt lidt en halv time siden. Jo, vi kan du snakke om. Jo. Du var derude, og du er kommet derud igen. Tror du ikke også, jeg savner det? Tror du, jeg synes, det er fedt at være herinde? Asger, jeg starter et nyt liv nu. Med et barn, nyt job og en familie skal tage mig af. Jeg kan ikke også tage mig af dig. Jeg håber, du kommer ud, for jeg kommer ikke tilbage. Asger! Du søger konstant frihed fra den virkelige verden, men du graver kun dig selv dybere og dybere, mens du forvolder skade til dem omkring dig. Du bliver nødt til at komme tilbage, Damien. Hvorfor skal jeg tilbage til virkeligheden, hvor du ikke er? Jeg var aldrig i din verden. Men det betyder ikke, at du ikke stadigvæk skal tilbage.